burning it. Here we go again. Oh, it's up. Thomas, det er en storm her, det er en. For nå er vi rett kjempelagt. Åh, kjempeglad. Ah, enka! Henger til det, Elena. Den har jo ikke samme temperament. Tror du det er samme type fisk? Nei, du slipper det. Faen, Øster! Du fikk jeg dreie deg på. Ah! Jeg tapp den. Faen, Øster. Den har helt annet temperament. Ja, den var stor. Den var stor. Men jeg tror det var samme. Cause I'm burning! Nå er jeg for gøy på gubben og gavstrene. Ja, ja. Her er det fokus. Ja, det er ikke bra. Det kan aldri være bra. Jeg har på den. En lille regnbue. Det var en lille regnbue. Så det går heller ikke ud. Nå! Vi gemmer til at jeg ser noget. Godt. Close-ups. Look. Hop, hop. Ja. Ja. Ikke noget, du kommer til at op. Comments. You know what I mean. Det er bare ævle kvar. Men det var ikke stor. Her er det bare ævle, som skal lære dig ind. Der er jo noget modstand i. Ja, men de er meget levende. Ja, det er de godt nok. Faktisk. Jeg tror, de har det rigtig godt her i. De er i fin kondition. Ja, det er de. De er sorte og stærke. Han er gjort med. Han snakker det jo noget om, at han kalker. Ja, det var ikke her, det var i Vellund til, det var det. Ja, det er for på pH-værdi. Ja, det er for at suge et rejse. Og det har han jo nok gjort her også. Uden tvivl. Ja. Fordi vandet ser jo også rimelig ud. Ja. Det eneste, man kan sige, det viser, at det er sådan noget, det er der, det er lidt brun. Ja. Det kan jeg nok undgå med i årgår, fordi det er samme lager i. Ja, det er nu fedt, Mikkel. Det er net. Åh, den er rigtig fin. Og ned. Sling den. Det er i bøten. Springe! Hvad hutter det? Den er åben. Ja, det er så som en bra krøker. Hold han nu. Ja, det er sgu da den for dig at sige, mand. Så var det først tabt kom ind, så fik jeg en hug, for det gamle hjemme. Den er fin. Den er ikke så fint, den der her. Nej. Og skynd dig lidt, far. Hej, jeg vil tage dig. Nej, du gør det ikke. Nej, det gør jeg så Jeg har aldrig spørget dig. Ja, det er det. Ja, mand.
Det er bare nok andet, som sådan en der. Ja, den er sgu tyk, du. Hva? Fint. Men den er tyk. Lige her. Den er det, du er omdaget. Nej, den er ikke han. Og er du ophav på nusse? Jamen. Ja. Han tog gange noget. Han har ikke taget det færdigt. Se det. Ja. Jeg har godt kroget for. Prøv at pille kro af først. Så og så tapper jeg en præcis. 5 sekunder inden. 5 sekunder? Kan du se den? Ja. Hvad fanden er det? En fisk. Er du på regler? Nej. Den sidder udenfor. Den sidder i en næsbil. Der. Ah, dit lort. Tungen. Det er rigtig godt, det der. Der fik jeg en flad lusing. Har du fået løst den, eller skal du have tungen? Jeg skal have tungen. Her. Her. Tak. Vil du tungen? Tak, Huk. Hvor er den? For dum! Hvad I har du? Fint nok. Jeg har fået sig på præsten. The priest is a dead priest. Jeg må bryde den inden. Aha. Vi skylder den lige igen. Jeg er bare til at sætte ihop den ind. Jeg brød den på min. Aha. Den jeg fanger. Altså det hemmer. Og da jeg bare limmer den. Og det holdt den der. Men den var ikke så flot i... Jeg skal tage med et tapetklister. Hvor er det? Ja. Ja, du. Ja, man. Det er sgu sødt. Trubenivs. Ja. Det er rigtig regnbøde. Ja. Fint. Sitter han. Hva? Sitter han.
Ha det nog roligt, gamle man. Det var en litt for folk formen igjen. Ja, det tror jeg. Må jeg på med lukket? Det blir bra. Fann, det blir smukt. Den er helt lyd. Jeg satte en ny fiskknap på 2 hjul. 620 kroner. Det var ikke fejrevejen. Skal du det røde? Ja. Skal du med? Så har præcis startet den jo. Ja. Men jeg rødgede laks, og jeg rødgede ulle. Anton? Ja! Say good day. Ja, ja. Jaha, och Osama bin Laden blev skutt igen. Det er mye teknik, Aule. Mye teknik. Kan du få et godt billede med dig? Den kan du ikke se, du får lidt mere, hvor den er ikke god så der. Ej. Kommer man og har. Jeg ved ikke, jeg er forklaret. Ja, jeg får blive så. Kød. Ja, det er meget kød. Havsager med øren, realistisk. Reality-serie. Jeg kan blive bare noget mere realistisk end selv. Og så har man smørsunger, og så er der noget, man som spurgte op. Ja. Ja. Det var bare indhjelmsmat. Nej, indfødsmat. Indfødsmat, ja. Det var inte fångade i älven, detta var ett. Nej, han som startade det. Ja, jag tog det här. Ja.